Hej Kjeld. Jeg har lige fået en tykgummipose. Der er et stykke tilbage. Har du kun et stykke tilbage? Må jeg ikke få det? Kom nu. Nej. Det er mit, du. Ej, kom nu, please. Kom. Niks. Kom nu, jeg vil gøre hvad som helst. Hvad som helst, siger du. Ha! Min slave! Skål mig her, konge! Okay, du får det her. Tak, Marker! Hvor fanden blev du af? Det var din skyld, dit narkosvin! Det var Kalle. Undskyld. Nick. Hvad sker der med det med Erik? Undskyld.